Der er nu bygget en scene op, der vil vise, hvordan Grasshopper arbejder med data. Vi har to kurver, hvor vi divider den i forskellige punkter, som vi kan styre hernede. Punkterne får vi ud her, en liste. Der er fire punkter i hver, og imellem de hver punkt laver vi en linje. Vi kan se, hvis vi laver flere punkter på den ene linje, at så vil de resterende punkter, de punkter, der ikke har en marker, de vil rykke på det sidste punkt over på den anden linje. Så længe vi ikke har det samme antal, så vil det, de overskydende ryge ind på det sidste. Det er også muligt at højreklikke her på vores point, og har vi forskellige muligheder. Vi har den første, der hedder reverse, det vil sige, den vender vores liste. Hvis vi laver reverse på begge to, så vil det se sådan her igen. Og så har vi en, der hedder graft. Graft gør, at den nu for hver punkt laver den en liste. Det vil sige, at vi har nu, i stedet for at have én liste med fire punkter, har vi fire lister med et punkt i hver. Og hver af det her punkt vil referere til hele listen i den anden liste. Det vil sige, at den vil referere til fire punkter med hver enkelt punkt. Så hvis vi crafter begge lister, vil vi få det samme som før. Så nu refererer hver punkt til det punkt over i den anden liste. Og vi kan også se i forhold til de beskrivelser der foran 0,00. Der refererer til 0,00 hernede. Når den modtager, vi kan også se at vores liste, eller vores streg, har nu ændret sig til at være en stiplet streg. Det betyder nu, at det er data med flere lister i. Vi kan også over den her, der kan vi lave en, der hedder flatten. Det er det modsatte af graft. Så nu er vi tilbage igen, som vi var før.